Bliv stående, ikke? Så kører det lige om lidt. Den der dør har ikke engang lukket sig endnu. Jamen, det er fordi ham der står med fløjten, han lukker selv døren. Det var flot, du stoppede med ved den hvide streg. Det var flot. Nu har vi 2 film. Der skal vi ikke se den film. Skal vi det? Ja. Vi skal stoppe den nu så. Far, jeg bare kan have et tiltog, da vi filmer. Så er det 7, far. Så kan vi lige spise dit. Nu kører det der. Lad os filme det der. Ja, nu kører det. Nu har vi 3 film. Det er stadigvæk nummer 2, det her. Nå, jeg troede det kørte. Jo. Så er det snart væk. Det kører nemlig over til Københavns Lufthavn. Det er nemlig rigtigt. Vi skal jo lige forbi en masse stationer. Ja, der er mange steder. Det tager lang tid, før det er på Københavns Københavns Lufthavn. Det tager næsten en time, tror jeg. Skal vi ikke filme bare et tiltog? Jo, men vinker du lige farvel til filmen? Farvel film, god film med Øresundstog og Øresundstog af bambu. Hej.